Hej Ole. Ja, jeg vil så gerne lave den her matematikaflevering. Så jeg vil gerne lige starte med at gøre en lille indledning, kan man sige. Den opgave, jeg gerne vil lave i dag, det er opgave 7, lineær sammenhæng. Der er 2 opgaver inde i den, og jeg vil gerne starte med etteren. Men før jeg lige gør det, vil jeg gerne lige vise de formler, vi kommer til at arbejde med. Og det vi egentlig skal arbejde med, det er, hvordan man finder hvordan vi finder A og B ud fra 2 punkter. Og A, det er jo hældningskoefficienten, mens B, det er der, hvor linjen skærer y-aksen. Her kan vi så se den formel. Den er blevet forklaret i nogle andre videoer, men jeg vil bare lige vise den hurtigt, og det er jo egentlig bare, at man trækker de 2 punkter fra hinanden på den måde. Ja. Så finder vi så frem til det her. Og det er så den her formel, vi vil bruge senere. Men ja, jeg vil som sagt starte med opgave 1 i opgave 7. Jeg vil læse den op. En lineær sammenhæng har hældningskoefficienten en halv, og grafen går gennem punktet minus 7, minus 5. Beregn ved hjælp af formlen tallet b og opskriv ligningen for den lineære sammenhæng. Tegn derefter grafen og marker på den, hvor størrelserne a og b kan ses. Ja, så det vi har her, det er, at vi ved, hvad a er. Og det er jo så en halv. Og det vi skal finde ud af, det er, hvad b er. Rimelig konkret. Men det er faktisk ikke så svært. Fordi hvis vi skal sige, altså b, det er der, hvor linjen skal y-aksen for det første. Men det er også der, hvor x er 0. For x er altid 0, der hvor den skal y-aksen. Det er jo klart, fordi x skal være, ja, du står med. Og så måden jeg vil gøre det så, det er så at lægge 7 til x'et. Og så lægge det halve af 7 til y'et i punktet, ikke? Og på den måde ved vi, hvad b er. Så hvis vi nu siger, hvad skal vi lægge til minus 7, for det ikke er 0? Og det er jo så 7. Og det halve af 7, det er 3,5. Og det lægger vi så til minus 5. Og 3,5 plus minus 5, det giver en halvanden. Eller minus en halvanden, sorry. Og minus en halvanden, det er så det, som b er. Og det vil jeg gerne lige tjekke med jer, om det er rigtigt. Eller med dig, Ole. Så det er ikke så svært. Så skal vi bare lige skrive en halv x minus en halvanden. Måden jeg gerne vil gøre det på, det er ligesom at finde det punkt, som vi startede med, som er minus 7, minus 5. Så skal vi se, om den skærer på linjen. Og ja, som I kan se nede i venstre hjørne, så ser det rimelig meget ud som, at den skærer der, hvor den skal. Så det vil jeg sige, det er et rimelig godt bevis på, at det er rigtigt. Og på grafen vil jeg også lige vise jer, hvor størrelsen a og b kan ses. Så a, det kan vi se, det har vi her, hældningskoefficienten. Den kan vi se ved at sige, okay, her for eksempel, ikke? Så går vi 1 ud på x-aksen, og så vokser den en halv på y. Det er det betyder, pretty much. Og så minus en halvanden, det kan vi se her. Det er fordi, det er der, den krydser y-aksen. Så, det var det for opgave 1. Nu skal vi over til opgave 2 i opgave 7. En lineær sammenhæng har b lig 6, og grafen gennem punktet 3,0. Beregn ved hjælp af formlerne hældningskoefficienten og opskriv ligningen for den lineære sammenhæng. Tegn derefter grafen og marker på den, hvor størrelserne a og b kan ses. Okay, umiddelbart ser den her meget svær ud, men det er den slet ikke. For når vi ved, at b er 6, så ved vi egentlig et punkt på den linje. Fordi at linjen går igennem b. Og vi tror kun, vi kender et punkt, men vi kender faktisk 2. Fordi at vi ved, at når en linje går igennem y-aksen, så er x altid 0 der, hvor den går igennem. Så egentlig så har vi et punkt, der hedder 0,6 også. Og derfor det eneste, vi egentlig skal gøre, det er, at vi skal sætte de her 2 punkter ind i vores formel, som vi har fra tidligere. Jeg kan lige vise den igen, hvis vi skal gemme den lige her. Og det er pretty much det. Og så har vi både a og b. Og det har jeg faktisk gjort i Excel. Så kan I lige se det her. Nu skal jeg se, om jeg har fat i den rigtige. Ja.
Jeg har sat den ind i vores formel. Jeg har skrevet 0 minus 6, og det er jo så y1 minus y2, divideret i x1 minus x2. Og det giver så minus 2. Så det er så a. A er minus 2. Og her vil jeg lige tegne en graf for det. Hvis jeg lige kan få den lidt længere ind. Okay. Så det er minus 2x plus 6. Skal vi se. Og det, ja, skal vi lige se, hvordan det fungerer. Det skal gå igennem 3,0, og den skal gå igennem 6 på y-aksen, og det gør den. Og den går også igennem 3,0, som vi stadig igen kan se i venstre hjørne. Så derfor er den også rigtig. Og igen, man kan se af, at den er rigtig, fordi at man kan for det første se, at linjen falder, og at vi har fat i et minustal, et negativ hældningskoefficient. Og vi kan se, at når vi går 1 ud på x-aksen, så falder den 2 på y. Og så kan vi også se, at den går igennem x her på y, eller 9 af 6. 6 på y-aksen, det var det, jeg ville sige. Det er bare det. Så hej Ole.